learningphrases.com الرجاء الاشتراك في قناه اليوتيوب الخاصه بي لاجراء مسح ميداني at <applause> gennemføre en undersøgelse at gennemføre en undersøgelse at gennemføre en undersøgelse لترتيب لقاء at anschlia et møde at anschlia et møde at anschlia et møde لتعليم اللغه الالمانيه at undervise i tysk, at undervise i tysk, at undervise i tysk, <trykning> at forvente det værste. at forvente det værste at forvente det værste at eje en bil at eje en bil at eje en bil. <tryk> at gå om bord på en flyvemaskine. at gå om bord på en flyvemaskine. at gå om bord på en flyvemaskine.

لسرقة الماسة اتشتيل انتيمنت اتشتيل انتيمنت اتشتيل انتيمنت لطباعة كتاب at printe en bog للظهور على شاشه التلفزيون

at hilse på en nabo litakid at vælge en løsning at vælge en løsning at vælge en løsning

at fejre en fødselsdag at fejre en fødselsdag le i muntaj at sælge et produkt at sælge et produkt at sælge et produkt at tænke på noget at tænke på noget at tænke på noget li at tegne et billede at tegne et billede at tegne et billede li al akharin at inspirere andre at inspirere andre at inspirere andre -i -i -e -fa -in at overbevise nogen om noget at overbevise donen om noget, at overbevise donen om noget, limesægge lige dine, at holde i hånden, at holde i hånden. at holde i hånden. Linisian er At glemme passwordet. At glemme passwordet. At glemme passwordet. Lister, hvor er min balladin At importere varer fra et andet land. At importere fra et land. At fra et land. لركوب دراجة نارية. at kjøre på sykkel. لتوضيح مزحة. At at forklare en vips, at forklare en vips, <trykning> <trykning> at tænke min at om noget, at trylle om noget. at trylle om noget. at undgå problemer. at undgå problemer. at undgå problemer.

at røve en bank at røve en bank lof af at smække døren at smække døren at smække døren. Lad i ikke i At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. لتقديم خدمه لشخص ما اكونن انشينست اكونن انشينست اكونن انشينست لتشكيل حكومه at forme en regering at forme en regering at forme en regering للحفاظ على سر at holde på en hemmelighed At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed. At holde At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej.

aldrig at give op aldrig at give op le'i'tiraaf bi khata at indrømme en fejltagelse at indrømme en fejltagelse at indrømme en fejltagelse at opdele en kage i stykker at opdele en kage i stykker at opdele en kage i stykker لصبغ شعري at farbe mit hår at لإعادة بناء المدينة at genopbygge byen at genopbygge byen at genopbygge byen at hذف ملف او مجلد at slette en fil eller mappe At slette en fil eller mappe. At slette en fil eller mappe. Læfrer kub. At tømme et glas. At tømme et glas. At tømme et glas. At forstøre et billede. At forstøre et billede. At forstøre et billede.

At lese et brev. At lese et brev. At lese et brev. Limusaadati sadiq. At hjelpe nogen. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. Lerofd i talab. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel.

At bide nogen. At bide nogen. At måle blodtryk. At måle blodtryk. at måle blodtryk at føle sig skamfuld at føle sig skamfuld at føle sig skamfuld لتسلق شجره أتكليتر اتري. أتكليتر اتري. أتكليتر اتري. للمعاناة من الاكتئاب

At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. At afgive stemme. At afgive stemme. At afgive stemme. Læhteram i dienet At respektere religioner. At respektere religioner. At respektere religioner.

At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. At lytte om hyggeligt. At lytte om hyggeligt. Speaker لإحضار سيارة أجرة Speaker B] اتس إن تاكسا Speaker إن تاكسا Speaker إن تاكسا لتمشية الكلب At gå tur med hunden at gå tur med hunden at gå tur med hunden L l i at stoppe med at ryge At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. Jedi at godkende en kandidat. At godkende en kandidat.

At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget.

at koste en formue. At koste en formue. Littarqi ala At banke på døren. At banke på døren. at banke på døren. Lidthiqa bi At stole på en ven. At stole på en ven. At stole på en ven. At stole på en ven at bære en pistol at bære en pistol at bære en pistol لوصف شخص ما at beskrive en person at beskrive en person

at dufte godt at dufte godt til at tale om noget at tale om noget at tale om noget Isra at skynde sig at skynde sig at skynde sig Lille indlemmelse at slutte sig til et politisk parti at slutte sig til et politisk parti at slutte sig til et politisk parti liktesab al mal at tjene penge at tjene penge at tjene penge for at tilføje noget sukker at tilføje noget sukker at tilføje noget sukker

Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. At forvise dårlige ånder. At forvise dårlige ånder. at forvise dårlige ånder. at ændre verden at ændre verden at ændre verden, at ændre verden.

at tilfredsstille en kundes behov at tilfredsstille en kundes behov din at kærtegne nogen at kærtegne nogen et carteigne non. li tawfir hafez at give et incitament at give et incitament at give et incitament لسرج حصان [speaker اتسال ان هيست [speaker اتسال ان هيست [speaker ان هيست لاكل تفاحه at spise et æble at spise et æble at spise et æble at kopiere en fil at kopiere en fil لرواية كذبة أدلوب. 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 للتنبؤ بالمستقبل at spå om fremtiden at spå om fremtiden at spå om fremtiden طائرة ورقية at folde en papirflyver At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. At spille penge. At spille penge. at spille penge. <tryk> at sende en besked. At sende en besked. At sende en besked. Lille <tryk> stemtæg i at nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. At forudse vejret. At forudse vejret. At forudse vejret. At forstå mentaliteten. At forstå mentaliteten. at forstå mentaliteten at udregne profitmargin at udregne profitmargin at udregne profitmargin, at udregne profitmargin.

at følge dit hjerte at følge dit hjerte at følge dit hjerte litaḥiyyat shakhṣin mā at klappe en nogen at klappe en nogen At klappe af nogen. Lita <try> de At konstruere en bro. At konstruere en bro. At konstruere en bro. لأخذ استراحة إن, باوزة. إن, باوزة. إن باوزة. للبدء بالفهم At at begynde at forstå at begynde at forstå لتدريب at træne en ansat at træne en ansat At træne en ansat. At give et dyr mad. At give et dyr mad. At give et dyr mad. للتطلع إلى الأمام. At, At, At لاستكمال مهمة في سبعة أيام. At At gennemføre en opgave på syv dage. At gennemføre en opgave på syv dage. At overleve. at overleve at overleve للتصرف كالطفل at opføre sig som et barn at opføre sig som et barn At opføre sig som et barn. Lille alene an jadid. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt.

لتغني اغنيه اتسنج ان سان إنسان ان سان لرمي حجر at kaste en sten. At kaste en sten. At kaste en sten. Lidahmili Ornia. At download en sang. at download en sang at download en sang للسفر خارجا at rejse udenlands at rejse udenlands At rejse udenlands. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. للركوع الكتيل اكتيل اكتيل للرقص مع شخص ما التنس من نون اتنسى من نون التنس من نون لقتل ذبابة أتراب إن فلوه أتراب إن فلوا أتراب إن فلوا لتهجئة كلمة at stave et ord للاختباء في الغابة At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. At beundre nogen. At beundre nogen. at beundre nogen. للتلاعب at spille efter reglerne at spille efter reglerne at spille efter reglerne لإطلاق ماراثون أتلوبه إن ماراثون أتلوبه إن ماراثون أتلوبه إن ماراثون لشراء كتاب At kube een boog. At kube een boog. At kube een boog. het hadaf. At opnoe et mål. At opnoe et mål. at opnå et mål. Liakuna ladayka sudaa. At have hovedpine. At have hovedpine. At have hovedpine.

لقلي بيضه اتشتاي اتايك اتشتاي اتايك اتشتاي اتايك للايمان بالله At tro på Gud at tro på Gud. At tro på Gud. Min at pacificere en region. At pacificere en region. at pacificere en region. At afstå fra vold. At afstå fra vold. At afstå fra vold. للإصابة بالجنون أبليف سنتسو. أبليف سنتسو. أبليف سنتسو. للتقدم لوظيفة (at at ansøge om et job at ansøge om et job i at forblive stille at forblive stille At forblive stille. At opdage sandheden. At opdage sandheden. At opdage sandheden.

at gå væk. لدعم at støtte forældre. at støtte forældre. at støtte forældre. At støtte forældre. للاحتواء على الجلوتين. أتنين أتنين المتحدثين. أتنين المتحدثين. أتنين المتحدثين. أتنين المتحدثين. للمناضلة من أجل العدالة At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. At henvende sig til et publikum. at henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. Litabiet i At udfylde en formular. At udfylde en formular. at udfylde en formular. I at styre et team. At styre et team. At styre et team. للصراخ باسم ما ارغوب ابن أرغوب ابن لجذب الانتباه At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. At ignorere konsekvenserne. at ignorere konsekvenserne at ignorere konsekvenserne at tørre vasketøjet at tørre vasketøjet at tørre vasketøjet. لقطع الشارع at krydse vejen at krydse vejen at krydse vejen لتنظيم مشروع at At organisere et projekt At organisere et projekt At organisere et projekt at erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. Ligalbibakara. At malke en ko. At malke en ko. At malke en ko. Liste bare vi chorse med min majmura. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. at ekskludere nogen fra en gruppe. Liktisab marifa. At erhverve viden. At erhverve viden.

كيف تشجع شخصا ما على تناول الطعام الصحي؟ nogen til at Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. At deltage i møde. At deltage i møde. At deltage i møde.

At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. L -l At overføre en fil. at overføre en fil. At overføre en fil. At samle frimærker. At samle frimærker. att samle frimärker läehane ti shakhs ma att fornärme någon att fornärme någon att fornärme någon لتلويث الهواء الفورين لفتن الفورين لفتن الفورين لفتن لتكون متأخراً At være sent på den. At være sent på den. At være sent på den. At græde som et barn. at græde som et barn, at græde som et barn, at acceptere en invitation, at acceptere en invitation. at acceptere en invitation, er hukommelighed, er verden, er regerer verden, er regerer verden, lidt tørre filhukommelse at drage for hastet dom, at drage for hastet dom, at drage for hastet dom, at at tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse. At beslutte sig. At beslutte sig. at beslutte sig. لتخمين عمر شخص ما at gætte en persons alder at gætte en persons alder at gætte en persons alder

at opføre sig som en voksen at møde en person at møde en person at møde en person til at aftale med en

at tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal.

At identificere den mistænkte at identificere den mistænkte at bryde loven. أتبريد لون. أتبريد لون. للوصول إلى الهدف. أتنو مولد. أتنو مولد.

At oversætte et dokument at oversætte et dokument at oversætte et dokument at trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. mig at undertrykke folket. At undertrykke folket. at undertrykke folket. at køre bil. at køre bil. at køre bil. للموت بسبب فيروس كورونا. أت فيوس أت فيوس أت فيوس أت فيوس لحل المشكلة At löse problemet. At löse problemet. At löse problemet. At planlägger et Bröllop. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. At give hånd. At give hånd. At give hånd. Lilfalifichtibar. At fejle en test. At fejle en test. At fejle en test. لمواجهه بعض الصعاب الكو بروبليمر إميده الكو بروبليمر إميده الكو بروبليمر إميده للطيران الى القمر at flyve til månen at flyve til månen at flyve til månen paris at flytte til paris at flytte til Paris, at flytte til Paris, min at overleve et jordskælv, at overleve et jordskælv. at overleve et jordskælv. at sakhb al at trække stikket at trække stikket at trække stikket litajahul risala at ignorere en besked at ignorere en besked at ignorere en besked lede en orkester at dirigere et orkester At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. At redde et liv. At redde et liv. at redde et liv. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. لدفن شخص ما at begrave nogen at begrave nogen at begrave nogen لمناقشة موضوع ما At diskutere et emne. At diskutere et emne. At diskutere et emne. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. Littola pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. Lilin i At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. at høre til en gruppe. Le ishaili At tænde et starin lys. At tænde et starin lys. At tænde et starin lys. لإختيار أحد الخيارات. at vælge en løsning. at vælge en løsning. at vælge en løsning. لمقاومة الإغراء. At modstå fristelse at modstå fristelse at modstå fristelse Til at love at hjælpe. At love at hjælpe. At love at hjælpe. At kysse en frø. At kysse en frø. at kysse en frø, lille atemadie ala en at være afhængig af noget, at være afhængig af noget, at være afhængig af noget.

At forråde nogen. At forrode nogen. At forrode nogen. Li irkrodiel. At låne penge ud. at låne penge ud at låne penge ud at udfordre en at udfordre nogen at udfordre nogen at udfordre nogen. At tilgive nogen. At tilgive nogen. At tilgive nogen. At tilgive nogen. للاقتراب من كلب اتنارمه ساي ان هون اتنارمه ساي ان هون اتنارمه ساي ان هون للتعاون <أتنام سائنهون> مع الشرطه at samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. At øge indsatsen. at øge indsatsen. At øge indsatsen. Littasabbubi bi muskila. At skabe problemer. At skabe problemer. At skabe problemer. At bede til Gud. At bede til Gud. At bede til Gud. للحصول على فرصة ثانية أتفوهن شانسة تل أتفوهن شانسة تل شانسة تل لتعليم اللغة الألمانية at lære tysk, at lære tysk, at lære tysk, at uddanne sig selv, at uddanne sig selv. at uddanne sig selv. at konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. at konfiskere illegale våben. Lelejschiff i Berlin. At bo i Berlin. At bo i Berlin. At bo i Berlin. her i At slutte først. At slutte først. At slutte først. Let therrubien. At træne dagligt. at træne dagligt at træne dagligt at at drikke te at drikke te at drikke te لاستكشاف العالم at udforske verden at udforske verden at udforske verden للقبض على مجرم

At angribe nogen at angribe nogen lid. At give et råd. At give et råd. at give et råd til at vælge at blive forelsket at blive forelsket at blive forelsket til at tåle risiko at bære en risiko at bære en risiko at bære en risiko lil bi farasha at fange en sommerfugl at fange en sommerfugl at fange en sommerfugl. Mit at fordøje mad. At fordøje mad. At fordøje mad.

At forestille sig en fredfyldt verden. At forestille sig en fredfyldt verden. var her. At røre hendes hud, at røre hendes hud. At røre hendes hud. Lidadmiri sig en med. At ødelægge noget. At ødelægge noget. At ødelægge noget. At arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. للنجاح في امتحان at bestå en examen at bestå en at لمشاركة غرفة At dele et værelse at dele et værelse at dele et værelse at reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. Li At reparere en bil. At reparere en bil.

At træde til side. At træde til side. At træde til side. At vande planter. Et vende planter. Et vende planter. Lius Bjaha Mohamed. At blive advokat. At blive advokat.

at byde nogen velkommen at byde nogen velkommen لطرح at stille et spørgsmål at stille et spørgsmål at stille et spørgsmål. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. لرفع الأثقال. at løfte vægte. at løfte vægte. at løfte vægte. للعد حتى عشره At tælle til ti. At tælle til ti. At tælle til ti. At overholde loven.

at vende hjem. Litabriri shay in ma. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget.

At åbne et vindue at åbne et vindue at åbne et vindue at gøre nogen ked af det. at gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. Lidt at computer. At tænde for computeren. At tænde for computeren. at tænde for computeren. Lilhvad på at balancen. at opretholde ligevægt. at opretholde ligevægt. at opretholde ligevægt. At

at tage klaverlektioner. للتعبير عن الرأي حول شيء ما. at udtrykke en mening om noget. at udtrykke en mening om noget. at udtrykke en mening om noget.

at vide alting. At vide alting. At vide alting. At miste kontrol. at miste kontrol at miste kontrol li mushahadati film at se en film at se en film at se en film لإنشاء ملف at oprette en fil at oprette, oprette لتحرير رهينة at befri et gissel at befri et gissel at befri et gissel at male et selvportræt at male et selvportræt, at male et selvportræt, at grundlægge en virksomhed, at grundlægge en virksomhed. لارتداء نظارات. اتبيا بريلا. اتبيا بريلا. لمسح جواز سفرك. At scanne dit pas. At scanne dit pas. At scanne dit pas. Fil ard. At grave et hul i jorden. at grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. Listerdem i hatif. At bruge en telefon. At bruge en telefon. At bruge en telefon. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. at finde et svar på spørgsmålet at donere blod at donere blod at donere blod, at donere blod.

لتقليد شخص ما. أن يمитيأ نون. أن يمитيأ نون. أن يمитيأ نون. لسلق البيض. at koge et æg. At koge et æg. At koge et æg. Liste dig i sejret til At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. Lidarbi shaksin med. At banke nogen. at banke nogen, at banke nogen, ligesom si at at klippe fingernæle, at klippe fingernæle.

الرجاء الاشتراك في قناه اليوتيوب الخاصه بي